Formalia i et handelsbrev af Mathilde Pilemann, klasse 211. Et traditionelt handelsbrev består af en række formelle elementer. De 11 elementer er brevhoved, reference, datoangivelse, modtageradresse, indledende hilsen, overskrifter, brevtekst, afsluttende hilsen, afsender og underskrift, bilag og kopier. Jeg vil komme ind på nogle af de følgende 11 elementer. Brevteksten består af en indledende hilsen, en overskrift, brevteksten og den afsluttende hilsen. En indledende hilsen er med til at forme modtagerens syn på afsenderen og er derfor yderst relevant at udnytte korrekt. For den indledende hilsen er der nogle retningslinjer, som gør sig gældende. Dette er retningslinjer for, hvilken hilsen man bruger afhængig af, hvem modtageren er. Ved henvendelse til en uspecifik modtager anvendes Dear Sirs. Ved kendskabet til personens funktion, men man dog ikke kender navn og i nogle tilfælde ikke køn, bruges Dear Sir eller Dear Madam, hvis man ved, det er en kvinde. Ved en bestemt person, som navnet kendes på, bruges vedkommendes efternavn, men først Dear Mr., for eksempel Dear Mr. Williams. Ved mænd og ved kvinder bruges Dear Mrs. eller Dear Miss, dette er afhængig af, hvorvidt kvinden er gift eller ej. Hvis dette ikke vides, bruges forkortelsen MS, som er den mest neutrale omtagelse af en kvinde. Ved bestemt person, hvor forholdet er uformelt, hvor man bruger fornavn, kan dette altså være måden, man kontakter på, eksempelvis Dear Katrina. En overskrift. Overskriften skal altid være meget præcis og kunne give et godt indblik i, hvad teksten handler om, og derudover kan det være ideelt at gøre teksten fed. Brevteksten i en handelsbrev består af 4 delelementer, og det vil jeg komme mere ind på nu. Selve brevteksten i et handelsbrev består af 4 dele. Indledning, faktadelen, konklusionen og afslutningen. Indledningen beskriver kort begrundelsen for, at man skriver handelsbrevet. Dette kan fx være ved at referere til tidligere korrespondancer. Faktadelen er den del af brevet, som indeholder informationerne, dataerne, detaljerne og informationerne, som modtageren eventuelt har brug for eller har bedt om. Altså er dette delen af brevet, som informerer modtageren. Derfor er det vigtigt, at informationerne er korrekte, og så frem, hvis der er mange informationer, er det en god idé at bruge punktopstilling. Konklusionen er den del af brevet, som beskriver, hvad der skal ske efter brevet. Dette kan fx være, at afsætningen ønsker, at modtageren gør noget. Afslutningen er oftest meget kort, da dette blot er en afrunding eller en pæn måde at sige tak på, for at opretholde eller bevare et godt forhold mellem afsender og modtager. Efter brevteksten kommer den afsluttende hilsen, og som der er tale om ved den indledende hilsen, er der ved den afsluttende hilsen også et krav til, hvordan man omtaler personerne. Ved en uspecifik modtager, som var omtalt Dear Sirs i den indledende hilsen, bruges Yours faithfully. Det samme gælder den bestemte person, som man ikke kendte identiteten på, men blot funktionen. Ved den bestemte person, hvor navnet på modtageren kendtes, bruges Yours sincerely, og ved bestemt person, hvor sproget er uformelt, og man er på fornavn, bruges Best regards. Ved afsenderen og underskriften, der skrives afsenderen under virksomhedens navn, og derefter skrives afsenderens navn efterfulgt af afsenderens stilling. Derefter kommer bilag og kopier, hvis det er med i handelsbrevet. Jeg gennemgår nu kort sproget i et handelsbrev. Sproget i et handelsbrev er altid meget kort og præcist, og man undgår lange ord ved at bruge almindeligt sprog og ved at være høflig, men ikke for formel.